Hej og velkommen til Detailing Centers YouTube-kanal. I dag vil jeg vise jer Optimum Ferrix, som er Optimums svar på en flyrustfjerner. Det er en flyrustfjerner, som jeg personligt er rigtig glad for selv, selvom det ikke er den billigste løsning. Optimum Ferrix bruges til at fjerne flyrust, jernpartikler fra lakken og fra fælge. Jeg bruger Optimum Ferrix i min hverdag her hos Detailing Center, fordi det faktisk virker for mig. Det er det samme resultat, jeg får hver gang. Jeg ved, at skal jeg have fjernet og rengjort lakken for flyrust, så er det produktet at bruge for mig, fordi at det virker så godt. Jeg bruger det jo, når jeg skal rengøre en lak, rense en lak for flyrust. Jeg bruger det også, inden jeg skal coate en bil, altså give lakken på en bil keramisk coating, så er den jo et vigtigt step i at få fjernet den her flyrust, så vi har en helt ren lak, inden vi begynder at polere. Så der bruger jeg den også. Jeg bruger den også, når jeg renser en coating for urenheder. Der er flyrust, Optimum Ferrix, også en del af processen, når jeg skal rense en coating. Med Optimum Ferrix, jamen der findes helt klart billige alternativer, men jeg kommer hele tiden tilbage til Optimum Ferrix, fordi den virker for mig. Optimum Ferrix er ikke et produkt, man bruger til hver vask. Det er et produkt, man bruger, når det er sådan, at man over længere tid måske kan rengjøre sin lak, eller skal gøre klar til polering og coating. Så bruger man det. Det er ikke noget med, at du skal stå og bruge det hver gang, du skal rengøre din fælge. Det er totalt overkill og spild af produkt i min verden. For mig der handler det ikke om at få den billigste kemi, men om at få ro i den proces, jeg har, så jeg ved, at det resultat, jeg gerne vil have, det opnår jeg hver gang. Og her må jeg bare sige, der leverer Ferrix for mig hver evig eneste gang. Lige en sidebemærkning til Optimum Ferrix. Det er vigtigt at sige, at når man bruger Optimum Ferrix, så igen, filosofien jeg bruger, som jeg egentlig har lært igennem Optimum, det er, at less is more. Med flyrustfjerner giver det ingen idé at spraye hele bilen ind. Det er spild af produkt. Man kan lige så godt kontrolleret bruge flyrustfjerneren der, hvor den er nødvendig. For eksempel bruge den sammen med et clay-towel. Et spray i clay-towlet, et spray på panelet, og så forsigtigt massere det ind. Altså selvfølgelig efter man har vasket og renset lakken.